3000 miles from home, trying to say... Jamen, Young Guns er en platform. Lige nu er det en talk-platform for unge, nyuddannede designer, både bachelor- og kandidatprojekter, eller kandidater. Så det er en platform, hvor at jeg prøver ligesom at dykke ned i de mest spændende afgangsprojekter fra de kreative skoler i Danmark, og ligesom give afgængerne en platform, hvorpå de kan ligesom fortælle os deres projekter, og mest af alt om deres proces. Jeg synes, som designer er vi forpligtet til ligesom at forstå de mennesker, vi designer til. Både de mennesker, som kommer til at bruge det, men også de mennesker, som sidder foran eller bagved, kan man sige, designet. Og det tror jeg ligesom er grundpillen i den måde, jeg ser design på. Så er jeg sådan set lidt ligeglad med, ikke ligeglad, men for mig er det lidt underordnet, hvad det lige bliver til. Men jeg er måske mere interesseret i, hvad det gør. Og det tror jeg går igen i mange af mine projekter, at jeg prøver virkelig at forstå mennesker. Jeg prøver virkelig at komme bag ved facaden eller ind under huden på folk. Og prøve at lave noget, der er relevant for dem, og dem, der skal bruges til. Og jeg tror også, det er det, som driver værket i forhold til Young Guns, at jeg vil rigtig gerne kunne lave et projekt eller lave et produkt, som gør noget ved folk. Jeg synes også lidt, at den her afgangsprojektet er også lidt den ideelle arbejds... eller den ideelle proces. For nu, når man er ude og arbejder på rigtige projekter, så har man ikke det samme tid eller de samme penge til at dykke så dybt ned i et emne, som man nogle gange gør, eller som man gør i et afgangsprojekt. Og det synes jeg kunne være interessant også at ligesom åbne op for at se, okay, sådan her vil vi arbejde, hvis vi kunne bestemme, hvad vi vil. Ikke? Så vil vi gøre sådan her. For det er der ikke altid råd eller tid eller penge til, når man arbejder på rigtige projekter, kan man sige. Men hvis man gerne vil følge med i det og støtte op omkring det, så er det bedste måde at gøre det på egentlig bare at følge Young Guns på Instagram. YoungGuns.dk hedder det på Instagram. Følg det derinde. Man kan skrive til mig derinde også, hvis der er noget, man tænker over, eller synes, du kunne være fedt, så svarer jeg meget gerne. Hvis man gerne vil snakke, så send igen en besked, og så finder vi ud af noget. Men Instagram er helt klart den bedste måde lige at følge med og kontakte på. Lige nu i hvert fald. Ja.